Nå, det virker så fedt. Nå, mor, mig og Alec, vi har også en lille gave til dig. Det er mig og Alec. Pak den op! Pak den op! Og hvor jeg skulle sige tak til de allierede også, der er det er min gave. Thanks. Det er fordi, du sad og sagde, at det kan være en skide, tænker jeg. Så må du godt være med i min gave. Nå, fint. Så er det mig så. Nej. Det er bare ikke. Lige til virkelig en burger. Der er lige den form der. Hey. Hvad har vi her? Hvad fik du? Nå. Wey! Magic gloves. Uha. Det kan være 3 par på. Hvordan virker det? Ja, så fryser du ikke ihjel, når du er gået med i så. Nej. Du skal have 2 par ad gangen. Det er huge. Ligesom du tror på bukser på i gangen. Og så har du på fødderne også. Ja. Så nogle tårsokker. Nej. Flotte pigen. Det sagde jeg sygt meget til juleaften. Det var så flotte pigen. Den er så fra os alle sammen til gengæld. Nå, Men det var nå. Det var det der blomster der. Kom med det. Kom med det bare. Ja. Fanden gider det her Lotte ikke ser. Zoom in. Wow, det er dårligt lys. 50 flabet og fabulous. Kæmpe stort og rungende tillykke med dine 25 år. Vi fejrer dig hver dag, og i dag skal du også fejre dig. Nå. Vi elsker dig himmelhøjt. Knus og kys fra os alle. Måske. Nej. Let's go. Måske. Ej, Ja. ja. Mums. Det er jo farligt, det her. Den her, den... Den er du nødt til at... Jeg er nødt til at kigge på den. Altså, en amerikanhjerter Den med er nuggets. flot fedt. Jamen, det er vi ellers. Jeg ser Noras t-shirt eller crop top. Så dem... Er det min? Hvad er det, vi kigger på? Så kan vi æde blomster. Ej, det vidste jeg ikke engang. Tusind tak. Ej, nu skal det se. Her er sådan. Det er der for mig, så der er Tusind tak. Det ligner jo en irsk båd. Ja. Sådan lidt da. Er det bedst? Ja. Ja, det er en irsk båd. Nej, men det er sørme noget, der... Ej, ja. Ja, det var flot. Ja, på den jeg har, den er så træls. Den er nemlig afgået ved døden, men jeg har den sprut og til at tage også. Så helt så fra som lige til køkken og fyre. Det er sådan, jeg har det. Men jeg vil bare ikke lige have hænder nok. Det er ikke en gave. Briller. Ja. Briller ikke. Pak den op! Pak den op! Pak den op! Pak den op! Skynd dig lidt! Ej! Nå, hvad så? Altså, jeg begynder at forstå et hint. Ej, det er også Venner og svigerbørn, der kommer med køkkenrelaterede ting. Vi er sultne! fordi de elsker det. Ja. Ej, det er fedt. Det er enormt. De er jo gået i stykker. Ja, det er fantastisk, den der. Det er flot. Er den? Hvem er gået i stykker? Jeg tror du sagde, de der er gået i stykker. Den kan jeg fandme Ja, i godt hvert bruge. fald. Der skal jeg lige... Hej, Linden. Ud af. Nu er jeg ikke en masse af løg. Og de der... Tusind tak, Karo. Jeg får aldrig Hun fik nogle bedre gaver end du gjorde. Jamen altså lige Tilbage i november. Jeg elsker at være her. I november, guys. Det er fandme i orden, det der. Godt tænkt, godt tænkt, Så simpelthen. godt tænkt. Sæt ned. Vi er klar. Ja,
Bak den op. Bak den op. Bak den op. Bak den op. Annette Jensen. Ja. Hvad har jeg så på? Nej. Jeg skal simpelthen i køkkenet. Jeg skal lave noget kaffe. Ja, men den er da utæt. Jeg troede lige, det var den, der var der. Det er derfor, det går. Jeg troede, det var den der. Bare taget mig helt igen. Hvad siger du? Det er virkelig sødt for hende. Vi kan godt sige det. Så nu er det min tur. Så det er virkelig sødt for hende. Nå. Nej, det er okay. Så vel. Ej, det går til du. Så dine ting af. Okay, Annette. Kan du? Ja, det er en løgn. Voldsom. Bak den op. Bak den op. Bak den op. Bak den op. Nej. Hvad fik du? Hey. Du har været i køkkenet, så må du gå i bed. Der er en, der hygger sig grov dernede, hva'? Jeg elsker det. Jeg har en gave mere til dig. Hvad? Er det? Nå, okay. Hun har allieret sig med Noah. Ej, for hej. Tak. Det var sådan, det var heldigdag. Nej, yum, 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 yum. Nej, tusind tak og velkommen. Skal vi tage den her på dig? Som flot. Ja, der er jo også noget sådan neutralt. Ikke neutralt, men en almindelig julehilsen. Jeg er hos min søster, og vi skal fejre jul og børn. Og... Elling. Ja, det har vi. Det var juledagen. Ja, det er godt. Vi kommer ind. Ja. Vi holder sgu på. Nej! Det går. Ja, det går vi. Og tillykke. Hvordan er det at blive så ung? Så gammel. Jamen altså, som du ser, I har understreget og fattet på engelsk se. Er du medhjælper? Ja, Ja, medhjælper. ja, fordi Det er hun nemlig. Det ved man heller aldrig. Og tillykke med jeres mor, altså. Tillykke fødselsdagen. Tak. En gammel kone. Jeg bliver kun 25 på hver år, så er det helt selv derinde i loftet. Ej, det var okay. Men det er bare ikke. Tak. Må du lige komme med mig? Ja, godt bare. Nå, det skal du ikke alligevel. Men altså, man bliver egentlig lidt en lå, som Kom ind. bliver stemmen. Hej, Kjelle. Dalen da. Tillykke med 50. Det er voldsomt. Tak, Skole. Det er min store overraskelse, der. Jeg får lov at komme. Det er vi glade for, at du kunne. Ej, jeg finder noget at drikke, så der har... Altså, jeg gælder på Nej, det er forkert. Det er også den nemme. Så kommer der 3 tøser. For jeg kan ikke løbe fra, at noget af det også kommer fra mig. Men vi skylder dig et tak, og et stort et af slagsen. For det er ikke småting, du fikser og sørger for i det her hus.
Altså, det er fantastisk, hvordan du finder minutter nok i hver time, og timer nok i hvert døgn. Der er virkelig en magi i det. Altså, nogle gange kan jeg komme hjem fra skole, og så står der noget, jeg kort har nævnt for 2 uger siden, og selv noget at glemme, at jeg manglede, som du så lige har sørget for til mig. Og når du nu er så skøn, så kommer sådan en tale her ikke alene. Så tillykke med fødselsdagen. Jeg elsker dig uendeligt. Godt. Til den yngste og skønneste mor i verden. Tillykke. Den yngste mor på 25, der er blevet 50. Så. Så skal du ud bowl. Nej. Hyggeligt getaway med morgenmad for 2. Ja, på bagsiden står der noget mere. I anledningen af dine søde, smukke og fine 50 år skal vi 2 ud på en lille getaway for at hygge os sammen og fejre dig. Det er muligt at booke på Hotel Cap Inn, som både ligger i Esbjerg og i Aarhus, og fødselaren må selvfølgelig vælge, hvad der lyder bedst. Gaven og opholdet her gælder i 39 måneder, og du må derfor vælge, hvornår og hvor du ønsker at komme afsted hen for at hygge, slappe af og ikke mindst koble af. Jeg elsker dig. Tillykke. Var det bare for dig, Annabelle? Ja. Hold da op. Og så noget flot tale. Mange tak. Og så er der en lille billede. Nu er du også nået den alder, hvor nu skal man have oplevelser. Nu skal man ikke. Oplevelser, dem kan man altså aldrig få for mange af. Poul. Det er dårligt. Det er for tidligt. Altså, Er det stjernekød derude? Fuck, Amalie. Ej, hvad fanden sker der? Vi er kogt. kommer lige om Alle kan holde lyset. Så næste, Amalie. Der kommer til at være en. Skynd dig for satan. Bare tag en og brug den med. Ja, Det er lige meget. Er det ikke lade med? okay. Hurtigere sådan. Det går meget hurtigt med. De brænder jo. Hun skal have ud nu. Det her, det går ikke op. Skynd dig for! Okay, Alex. Rolig. Skynd dig. Rolig. Løb. Rolig. Pas på jeres fingre. Rolig. Rolig. Ej, vi brænder stedet ned. Pas på jeres fingre. Hvis der går ild i noget. Er det ikke... Au, for Ja, satan. man skal virkelig passe Ja, vi brænder stedet ned. Det håber jeg ikke. Den er brændt af, inden du kommer herind. Nu! Skynd jer. Mor! Vi er ikke klar. Vi er ikke Au, klar. for Jeg tænder først. nu for helvede. Så skynd jer. I dag Er det mors fødselsdag? Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig. Med dejlig chokolade og kager til. Tillykke, mor. Så er der brændt lavkage. Det er jo selvmærkning. Ganz abgebrændt, det står jeg jo lige Ja, I dag er mors fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig. Med dejlig chokolade og... Hele væk endnu til Ulla. Det er favorit. Yes. Hvor er det heller ikke kommet ud af døren der? På en gang. Tak. Yes. Ej, det er jo. Okay. Til mig. Ja. Til mig. Hvad laver du? Hvad laver du? Jeg skal bare ligge i mig hver. Jeg skal bare ligge. Jeg skal bare ligge. Jeg havde kun isterning med. Så sidder han der. Det kan jeg ikke. Det var også lidt sjovt, tænker jeg. Jeg lige ind til det, og så er det sjovt mere. Fødselaren tænder en brønd om det. Yes. Ej da. Pas på, det kan brænde dig. Ej, ganz abgebrændt. Altså, når du fik et par citater oven i kagen. Ej, hvad står der? Og hør den her, hør. Hvad kalder man et ægerens rumpe? Nødgang.
Det er du før.